Har folk på arbejde mellem jul og nytår her? Okay. Hvor står måske stadigvæk? Taki, hey. Nå, det er da ikke nødvendigt, Per. Tager du den ikke? Taki? Det ser godt ud. Hvor står der han med hårdt, hva'? Det går han helt ned. Han har et svært med de der portaner, der løber. Det kan jo være en snæp, jo. Ja, det er bare Åh! Oh! Det er uhyggeligt. Det står det så, det er ikke så hårdt, det er flot. Det var godt, Taki. Godt. Høne! Hold da kæft. Det var godt. Kom. Søg her. Søg her. Høne! Høne! Det var godt. Her. Her. Ja. Godt, Taki. Godt. Jeg sagde det jo, Per. Tak. Kæft, hvor jeg håber lige der lidt af en snep foran snuden på dig nu, og så siger det puff puff. Kom. Søg lige herinde. Find den herinde. Find den her, Taki. Ja. Find den her, Taki. Kom så med ind da. Her, her. Ej, herind. Kom herind. Han kommer lige her. Det var godt. Taki, hej her. Her. Hej, hej, her. Kom her. Hej, her, Taki. Kom her. Her, her. Kom her. Hop. Pas du på satan, på strømmen. Ja, søg af. Og I skal tage væk lige komme i glemmen der. Ja, kom så med ind. Ja, der er jo ikke strøm på, så det er noget rigtigt. Eller der er strøm på, så det er noget rigtig skidt. Det var flot. Kom. Nej. Ja. Sit. Tak. Det var godt.